I dag vil jeg gerne tale lidt om solcremer. Der findes to kategorier inden for solfiltre. Der findes de kemiske solfiltre, og så findes der de fysiske solfiltre. De kemiske solfiltre, de arbejder inden for huden, det vil sige, de går gennem hudbarrieren og arbejder inden under huden. Og mange af dem er faktisk hormonforstyrrende. De fleste af dem er hormonforstyrrende, også dem, der er i svanemærkede produkter. De fysiske solfiltre, der er der kun to slags, og det er titandioxid og zinkoxid. Titandioxid, det er faktisk et stof, man tidligere har brugt i madvarer, men det er nu forbudt i EU, men man må gerne bruge det i solcremer. Så hvis du køber en solcreme med titandioxid i, så tjek lige, om der står nano bagved på ingredienslisten. Hvis der står nano, så betyder det, at det kan gå direkte gennem hudbarrieren og ind i kroppen, og så er vi jo lige vidt. Det samme gælder faktisk for zinkoxid. Det kan man også få i nanoform, og det vil jeg kraftigt fraråde. Zinkoxid og titandioxid i mikroform lægger sig oven på huden og virker som et spejl for solen, og på den måde så beskytter de både mod UVA og UVB-stråler. Derudover så går det som sagt ikke ind i kroppen, og på den måde er de ganske ufarlige, og så virker zinkoxid også plejende på huden og helende. Og det gode ved zinkoxid i mikroform er, at det ikke skader havmiljø, ej heller kroppen. Jeg bruger faktisk ret sjældent solcremer selv, og det er fordi, jeg mener, at det er livsvigtigt at få noget sol på kroppen. Og som jeg sagde forleden dag, så bruger jeg solen terapeutisk. Jeg tager lidt sol hver dag, når solen er oppe. Og det er for både D-vitamin, og det er for mit generelle velbefindende. Det er for immunforsvar, det er for knoglerne, det er for det gode humør. Men der er jo det, at mine kunder vil jo meget gerne have solcremer. Så det har jeg selvfølgelig lavet. Det, jeg bruger i solcremer, det er zinkoxid på i mikroform. Det var dagens solcreme opsang.